Rundt om i Danmark findes mødesteder, som trænger til en kærlig hånd. Når DIA-fonden uddeler 75 millioner kroner til, at jeres rammer kan få nyt liv og åbne dørene op for flere. Det kunne være et renoveret køkken i forsamlingshuset, en ny handicaprampe til kulturstedet eller reparation af facaden til spejderhytten. Vi tror på genbrug og at passe godt på det, vi allerede har. Gammel kan stadig være guld værd. Så har jeres lokale samlingspunkt set bedre tider og trænger til ny energi, og har I den gode idé til at puste liv i der, hvor vores veje krydser hinanden i det daglige? Så søg Nordea-fondens renoveringspulje, hvor I kan søge mellem 200.000 til 1 million kroner. På den måde kan vi skabe flere gode liv i hele landet.